Hej alle sammen, hjertelig velkommen til den her video. Mit navn er Rasmus, og i dag der sidder jeg et sted, som I forhåbentlig ikke har set før. Hvis I har set det her sted før, så er det en lille bit smule uhyggeligt. I dag der sidder jeg nemlig på mit nye værelse i min nye lejlighed i København, og når jeg så siger min lejlighed, så er det ikke helt min lejlighed, fordi jeg bor her sammen med to andre, og jeg skal kun bo her et par måneder. Så det er sådan, lige nu, de næste to måneder, så er det min lejlighed. Men derefter, så skal jeg bare væk. Og grunden til, at jeg kun skal være her et par måneder, det forklarer jeg på et senere tidspunkt. Fordi nu, der skal vi i gang med en video her, hvor jeg simpelthen viser hele lejligheden frem. Så læn jer tilbage og nyd den her apartment tour. Goddag, goddag. Velkommen til, mine damer og herrer. Det her, det er simpelthen lejligheden i København. Prøv lige at se. Prøv lige at dyrke den. Prøv lige at nyde den. Herovre, der står Simon, og det er lidt fjollet. Det er fordi, vi har ikke fået hængt fjernsynet op endnu. Så Simon står her lige nu. Han har stået her i 20 timer. Når der er gået 24 timer, så skifter vi. Så er det Jonas' tur. Hvad hedder det? Hernede, der har vi... vi har noget surround sound, som vi får os tilsluttet til fjernsynet. Vi har noget Xbox og så videre. Og så har vi selvfølgelig Simon, som er roomie, som også bor her i lejligheden. Men nok om det. Nu skal vi ind på mit værelse. Og det er simpelthen her, at jeg sidder og er kreativ. Det er her, jeg sidder og redigerer, eller skal til at redigere. Jeg har ikke redigeret noget andet endnu. Og så kan man lige gå ind og google et eller andet. Og så her har jeg selvfølgelig en fidget spinner. Fordi det har man også brug for. Hov, nu trykkede jeg på et eller andet. Det har man også brug for, en gang imellem. Det og så kan jeg desværre ikke på dit sprog. Nej, det er ikke på mit sprog. Herover der har vi min seng. Og det er simpelthen her, at magien, den sker, hvis der overhovedet sker noget energi. Tror jeg ikke. Men og så herover der har vi mit tøj, fordi at man skal altid selvfølgelig have noget frisk tøj til at filme videoer, til bare at være menneske, han har sagt. Og hernede har jeg nogle sko og sådan noget, altså forskellige noget. Hvis jeg har set mine vlogs, hvor jeg flytter ind, det kan I se over på min second channel, så har jeg selvfølgelig mine falske IKEA-planter med, fordi jeg går ingen steder uden dem. Og så har jeg hernede, der har jeg noget vasketøjs. Og så her, der har vi, fordi jeg er jo YouTuber, jeg laver lidt videoer på internettet. Så jeg har brug for noget lys. Det her, det er faktisk noget helt nyt lys, jeg har købt. Det var også det, jeg viste en af mine vlogs, som jeg sagde, jeg nok skulle vise på et tidspunkt. De er super lækre. Og så har jeg selvfølgelig mit højt elskede kamera. Jeg har lidt forskellige kameraudstyr dernede. Og så er der bare et klart træ. Jeg fik det faktisk af en fan engang, da jeg var på go-tur. Sådan der, så er vi ude i stuen igen. Og her... Der er vi ikke helt færdige, vi har lige lidt skrammel her, vi skal have hængt op og så videre. Men til gengæld så har vi en lampe her, og nu tænker I, det er en lampe det her, men det er meget mere end en lampe, fordi den der pære, prøv lige at se her, der er en fjernbetjening her, den kan lige gøre sådan der, og så kan den også noget andet, noget som I overhovedet ikke regnede med, den kan nemlig spille musik, og hvis I ikke tror på mig, så bare se her. Ulla, vil du ikke da? Jeg kan ikke teksten, men den kan spille musik, og det er pisse fedt. Og her, der har vi en sofa, hvor vi kan ligge og hygge os. Og så kan man jo spille lidt Xbox. Jeg kan så ikke se noget for Simon, men det kunne man i teorien, når vi får hængt fjernsynet op. Og så har vi selvfølgelig også lidt falske IKEA-planter, fordi at nu er vi tre drenge, der bor sammen. Og jeg tror ikke, vi får vandet blomsterne. Hvis vi købte ægte. Så derfor har vi bare plastik. Og nu skal vi over til køkkenet. Det første vi støder på, det er douchebag jar, som er et lille syltetøjsglas, eller bolcheglas er det jo egentlig. Hvor at vi simpelthen hver gang en her fra lejligheden er en douchebag, så skal man lige donere lidt penge i den her. Og vi lige flyttet ind, så den er lidt tom, og vi er søde mod hinanden, så vi er ikke douchebags. Der er en elkæde, vi har et ur, vi har de her skabe, de er pisse smart. Det er sådan, man slår den forkerte side. Men ja, jeg prøver lige igen. Og her, der har vi de fine... Ja, det blev åndssvagt. Vi kører. De fine skab her, vi har glas. Vi kan tage lidt vand. Så kan man drikke det, hvis man har lyst. Her, der har vi selvfølgelig køkkenrulle. Vi har redskaber osv. osv. En fin ovn, som vi har brugt én gang indtil videre. Men herinde, der har vi... et køleskab fyldt med en masse drikkevarer, fordi vi har lidt en husregel her hos os med, at der skal være mere drikke end mad i køleskabet, fordi det er bare lækre. Og her der har vi en fryser, hvor at vi har noget, hvad der er her. Vi har en god hvidløgsbaguette til, hvis nu man lige vågner op en dag og får lyst til det. Og her der har vi simpelthen hjertet af lejligheden.
nemlig det bord, der samler os alle sammen. Jeg kan ikke så godt lide bordet, det skal være det at sige, det ved Jonas også godt, det er Jonas, der har haft det med, han har haft det siden han var et år. Så det er okay, det er fint, han skal også føle sig hjemme. Det er lidt grimt, men sådan er det. Det er simpelthen vores spisebord. Og nu, der skal vi videre her, fordi her, der har vi det er vores entré, hvor at vi har nogle højtaler her, vi har slet ikke, og her vi er lige flyttet ind, så vi har ikke fået sat en skid på plads overhovedet. Det jeg prøvede at sige, det var, at her, der har vi sådan et, vi snakkede om, det skulle være Jonas og Simons værelse, de vil gerne have et fælles værelse, men det blev ikke til så meget, så, ja. Hvorfor er der et håndtag på den side af døren? Hvad? Det har jeg ikke set før nu. Hvorfor er der et håndtag på den? What? På den side herover, der har vi en masse jakker. Det er der, vi hænger vores overtøj. Vi har noget sko. Jeg har samlet den her skohylde. Det er ikke mig, der har samlet den her skohylde. Nej, det er det overhovedet ikke. Og herude, der har vi det rum, som jeg bruger sådan andet mest tid på, udover mit eget værelse selvfølgelig, simpelthen badeværelset. Så det er simpelthen her, at jeg går på toilettet de næste par måneder. Og det er også der, Jonas og Simon går på toilettet, så det er jo super dejligt. Og så her, der har vi simpelthen en bruser, og den her bruser, den kan noget. Den giver nærmest massage, og det er bare så lækkert, lige når man vågner søndag morgen. Det her, hvis der er nogle Page 4 fans derude, det her, det er Jonas'. Skal vi døbe den i toilettet? Skal vi gøre det? En prank? Jonas, nu kommer du til at børste tænder i lukken. Nej, gør det ikke. Der er altså Page 4 fans, de går fuldstændig amok på mig. Men til gengæld, så skal vi nu ind her på Jonas' værelse. Og Jonas, han er ikke hjemme lige nu, så jeg kan i princippet hoppe helt vildt i hans seng, hvis jeg har lyst. Og så han har heller ikke flyttet helt ind, fordi altså, vi flyttede ind for, hvad, 4 dage siden nu, tror jeg. Så vi skal lige helt på plads. Han kan spille klaver her, så er der en masse tøj, så hvis der er et eller andet fedt tøj, så kan jeg bare gå ind og tage det på. Jeg ved ikke, om man bliver glad for det, men jeg kan gøre det, fordi jeg bor sammen med ham nu. Så det her, det var Jonas værelse, og herinde, der har vi Simons værelse. Og Simon, han står lige derovre og hygger sig med fjernsynet, og det skal han bare blive ved med. Der er lidt rodet han, men det er simpelthen, fordi han flyttede ind i går. Så det er helt okay, Simon. Det er fint. Du skal alligevel stå derovre og hygge dig, så du har ikke tid til at indrette dit værelse. Til gengæld, så kan man spille PlayStation. Man kan lige lægge her, lige hygge sig lidt, spille noget FIFA. Jeg kan ikke finde ud af FIFA, men man kan spille, hvis man har lyst. Og her har vi så også nogle malerier, som jeg har malet. Hvad hedder det? Og jeg ved ikke, hvorfor der står Sofie nede i det her hjørne, men det er mig, der har malet dem. Eller det leger vi i hvert fald. Og så har jeg lige en sidste ting, som jeg skal vise jer. Her, der har vi en dørtelefon, og så kan man lige klikke der. Fordi så er der simpelthen videoovervågning. Og så kan vi lige se, hvem der kommer ind, hvis der kommer nogen ind, som ikke skal ind i vores lejlighed. Jeg synes, den er ret fed, ret blære, og ja, jeg synes egentlig bare, det er nice, fordi den er helt ny, og vi er de allerførste, der bor her. Så det var vores lejlighed, det her. Sådan der, mine damer og herrer, det var simpelthen hele vores lejlighed, og nu siger jeg vores. Det er ikke helt min. Jeg har bare lejet mig ind et par måneder. Og jeg lovede jo som sagt, at jeg lige vil komme med en forklaring på, hvorfor. Og det er simpelthen fordi, at det er meningen, at Jonas og Simon, de skal bo her sådan rigtigt, hvis man kan sige det sådan. Og så har de så en tredje roomie, som bare lige nu er i Livgarden. Så det er faktisk bare hans værelse, jeg har lejet mig ind på. Og grunden til, at jeg har gjort det er bare for at se, hvordan det egentlig lige er at bo i København. Hvordan er det at bo så langt væk fra al sin familie og sine venner osv. Så det er bare sådan en prøveperiode, hvis man kan sige det sådan. Her i København, før jeg flytter for alvor, så det er kun lige et par måneder, at jeg bor her. Men jeg har ikke så meget mere tilbage end at sige tusind tak for, at I så med. Hvis I vil have en video med Jonas og Simon, så smid lige et like på den her video. Og så kan I skrive noget i kommentarfeltet, hvis der er et eller andet sjovt, en sjov prank eller et eller andet, jeg skal lave på dem her i lejligheden. Fordi nu har jeg et par måneder, hvor jeg bare kun skal fokusere på YouTube, og det glæder jeg mig helt vildt meget til. Så tusind tak for, at I så med. Jeg håber, vi ses i min næste video.